der hammeren. Og det er jo et kald decideret til Canada Guess. En lille smule anderledes med et Canada kald, Canada Gåse kald. Fordi der bruger man ikke så meget stemme. Det jeg faktisk siger i kaldet, det er gut, gut, gut. Og der er det nødvendigt med et Canada Gåse kald, præcis som det også er med et andet kald, at man faktisk skal stoppe sit luftflow med tungen op bag fortænderne, op i ganen, så man stopper luftflowet meget brat. Det er nødvendigt for at få den her breaking the reed, som det hedder, at tonebladet ligesom brækker over og får det her typiske melodiøse Canada-gåselyd. Jeg siger gut, gut, gut. Nu gør jeg det ind i bagsiden af kaldet. Hvis man lytter godt efter, kan man faktisk høre, hvordan min tunge den smækker op i ganen og stopper luftflowet. Vender jeg den om, så lyder den sådan her. På den her måde, breaking the reed. Det, der er ret nødvendigt med Canada Goose kald, det er, at man i hvert fald bruger fingrene som et resonansrum. Det dybere resonans, man kan få ud af sådan et kald, det større resonansmål, man laver med et Canada Goose kald, det bedre passer det til vores europæiske Canada Guess. Fordi over i USA, hvor man har opfundet de her kald, der har man jo alle mulige variationer af Canada Guess. Man har de store, som vi har herovre, som er meget dybe i lyden, har en lidt mere grov strubelyd. Og så har man det også de bitte små. Og de lyder næsten som blisgæs eller kortnæbbet gæs. Så det er en meget, meget larmende, og dem kalder man i USA også for cackling geese, cackling geese. Og cackling, det er et ord for et meget hurtigt snak. Men vi skal altså frembringe lyd, der passer til vores europæiske kantergå, som er af den store race. Der er det nødvendigt, at man laver den her resonansrum. Og med et kantergåskald er det særlig vigtigt, fordi man skal ikke flytte fingrene ret meget på sådan et kantergåskald, så ændrer det rent faktisk lyden i kaldet. Så jeg siger igen, gut, gut, så I kan høre, den har den her meget dybe, melodiøse lyd, som Canada Goose frembringer. Men læg nu mærke til, hvad jeg gør med fingrene. Så I kan se, hvordan resonansrummet i særlig grad kommer frem, når det er, at man bruger et Canada Goose kald. Så det er meget nødvendigt at træne de her fingre med Canada Goose kaldet. Det er ikke så nødvendigt med grågåskaldet, men med Canada Goose kaldet er det meget nødvendigt. Der er også en kortere version, der siger jeg gut, gut, gut. Jeg vender om, puster i bagsiden af kaldet. Den bliver sådan her. Sætter man de to lyde sammen, det der hedder honk, og klokken, så bliver det så. Så I kan høre, hvordan jeg åbner og lukker, varierer lidt i lyden. Meget nødvendigt med Canada Guess. Så det er bare om at øve sig på det her. Og det er ikke så svært. Det, der er det sværeste for en begynder, det er ligesom at lave det, der hedder breaking the reed. Det vil sige, at man kommer ned fra, og så får man den her meget mærkbare ændring i tonelejet. Og det er, som jeg sagde før, breaking the reed på engelsk. Det er meget nødvendigt. Lay down call, også en nødvendig ting. Dø, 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 dø. Så det er ikke så svært.